Hej og velkommen til denne video. I dag vil vi bruge de næste 20-25 minutter omkring Odico. Jeg har Henrik Jacobsen med, administrerende direktør for Odico, hvor han vil præsentere Odico som forretning, Odicos historie og hvor vi er på vej hen. Mit navn det er Sajat og repræsenterer Gemstone, som i samarbejde med Odico har igangsat deres igangværende foretegnsemission. Med det sagt, så vil jeg give ordet videre til dig, Henrik. Tak skal du have, Sajat. Jeg har glædet mig til at præsentere Odico og baggrunden for den emission, som vi aktuelt har igangsat. Odico er en robotvirksomhed, teknologivirksomhed, som igennem de seneste 10 år har udviklet en bred portefølje af teknologier målrettet byggeindustrien, som har et gigantisk potentiale for automatisering, digitalisering, ikke mindst til at understøtte den grønne dagsorden omkring bæredygtighed og CO2-reduktion. Sidste år kom der et nyt ledelsesteam ind, og der blev forberedt en ny strategi. Hvis man kigger lidt historisk på Odico, så har der været investeret meget store midler i udvikling af meget avanceret teknologi, og man har også vundet prestigefyldte projekter rundt omkring i verden, som er flagskibe for den her teknologi og de muligheder, der ligger i den. Med det nye ledelsesteam og en ny fokuseret strategi, kommerciel strategi, er vi nu det sidste års tid lykkes med at komme i markedet og vinde ordre og gentage en forretning i forhold til mere one-off-projekter, som var førhen. Og når vi kigger ned ad vejen, så kigger vi ind i et ret stort potentiale for at nå omsætninger på den anden side af 100 millioner kroner og blive cash og net positive. Noget af det, som har været en afgørende forskel, er vores kundefokus. Det er meget stærk fokusering ind mod nogle af de største spillere i branchen, både nationalt og internationalt, med det formål at få adgang til de kanaler til markedet. Med en mindre virksomhed med ny teknologi har vi fundet det hensigtsmæssigt, og det viser med tydelighed nu, at de resultater, vi har opnået, at det virker. Så det er store strategiske partnerskaber, og det er store globale key accounts, adgang til markedet, som sagt, og en sikring af, at den teknologi, vi udvikler og bringer til markedet, at den er markedskonform og værdiskabende. Odicos kerneteknologi består af en avanceret digital platform, en software, der hedder Sculpture, som muliggør, at man kan lave digitale processer, blandt andet med robotter, ind i en række af forskellige applikationsområder, som jeg skal vise nogle eksempler på efterfølgende. Input kan være både fra en konfigurator, det kan være fra en BIM-tegning, som det hedder, en bygningstegning i 3D, digitalt format, eller det kan være fra et device, en tablet eller andet, som omsættes til digitale processer, hvor man kan opskære træ, lave støbeforme til beton og andre muligheder inde i byggeindustrien for automation. Det nye ledelsesteam kom til for lidt over et års tid siden, var der en stor palette af teknologier af forskellige modenhedsgrad. Og det, jeg viser her, det er et ekstrakt af det. Det er de teknologier, som vi har vurderet til at have den største kommercielle værdi, og hvor vi nu har forretning på alle 6 forretningsområder. Og det er ind i det, der hedder Formworks, at lave forme til betonindustri. Det er opskæring til træhuskonstruktioner. Og så har vi et ben ind i vindmølleindustrien, som giver en bread and butter forretning, som er ret betydelig for Odicos videre udvikling. Et område, hvor Odicos teknologi passer fantastisk godt ind til opskæring af forme til vindmøller. Og hvor passer Odico så hen i værdikæden? Vi har forsøgt at vise værdikæden her i byggeindustrien, og vores kunder er de store entreprenører, Banksy, Arkil, Aarsleff, som er nævnt her. Og så er det også leverandørerne til nogle af de store entreprenører, Piri, Ringer, Doka, Meva,
som leverer traditionel støbeformsteknologi og andet udstyr ind til store byggeprojekter og infrastrukturprojekter internationalt. Men influenter er også de store arkitekter, blandt andet Bjarke Engelsklub, som er vist her, og de store rådgivende ingeniører, som ser mulighederne for optimering, digitalisering, materialebesparelser og CO2-reduktion med Rudicus teknologi. På kundesiden er vi kommet fra at være, hvad skal man sige, mere nationale til nu at have opbygget en ret stor kundeportefølje og pipeline, både nationalt og internationalt. Og det er også lykkedes at få dialog og strategiske partnerskaber og forretning med nogle af de allerstørste og betydende spillere, som er vist ude til højre på den her slide. Østrigske Strabag, tyske Doka, franske Vinci og tyske Piri, som er de allerstørste spillere inden for det område, som vi arbejder i, hvor vi opererer med dem på ledelsesniveau. Det her er lidt bekræftelsen på det, som jeg nævnte tidligere, at det er en bæredygtighedsdagsorden, som byggeindustrien skriger efter. Byggeindustrien er en af de store synder på CO2-dagsordenen, så det er et strategisk sigte for alle store virksomheder i byggeindustrien, og Odico kommer med løsninger på store dele af det. Endelig vil jeg lige fortælle lidt om det nye hold, som har sat den her nyeste dagsorden og startet et nyt kapitel i Odicos historie. Ryggraden og kernen i det er den oprindelige founder og tekniske direktør CTO, Asbjørn Søndergaard, som har internationalt anerkendt ekspertise på det her område for digitale workflows og robotteknologi og automatisering. Vi har styrket salgsafdelingen med en erfaren salgsdirektør, Alexander Andersen, som kommer fra robotindustrien, har international erfaring, også med nye forretningsmodeller, robots as a service, som sin erfaringsbase. Og så endelig erfaren CFO, Claus Henningsen, og mig selv, som kommer fra robotindustrien, og både Claus og jeg har senior erfaring fra robotvirksomheder og udvikling i robotvirksomheder. Bestyrelsen består af Søren Ravn Jensen, som har været med i en årrække i Odico, selv investor og ejerleder, Marlene Havgaard, som kommer fra NCC-koncernen, hvor hun har været direktør med ansvar for bæredygtighed, og en erfaren bestyrelsesperson, og endelig Bjarke Ruse Sejertsen, som er iværksætter og arbejder med digitale forretningsmodeller, software as a service. Så vil jeg give ordet tilbage til dig, Sajjad, til at berette lidt om, hvad vi kommer til at skulle anvende de rejste midler til. Tak for det, Henrik, og tak for præsentationen. Man kan sige, baggrunden for emissionen falder egentlig bredt inden for to hovedkategorier. For det første så er der et ønske fra Odicos side af om at være et selskab, som også har et internationalt fokus, ikke kun kommercielt, men også i et børsperspektiv. Historien har været, at Odico har været et dansk selskab, noteret på en dansk børs med primært danske investorer. Og under denne emission, så har vi blandt andet inviteret svenskerne til at være med i emissionen, for at kunne række ud til en bredere investorskare. Den anden del af baggrunden, det er et primært operationelt behov, som det fremgår de materialer, og som man kan se på højre side af din skærm, Henrik. Jamen, så er midlerne fra missionen rettet til investeringer, arbejdskapital og afvikling af kortfristet gæld. Selve missionen skal kunne understøtte selskabet til at kunne nå break-even i første halvdel af 2025. Grundlæggende set så er tilbuddet næsten taget ud af en lærebog. Hver aktie giver en eksisterende aktionær en tegningsret. Og for hver tegningsret, så kan man tegne en ny aktie Odico til en pris på 76 øre. Det vil give, ved en fuldtegning, vil det give Odico 13,8 millioner i brutto proveny. Og vi har modtaget tilsagn fra garanter og forhåndstegnere på lidt over halvdelen af hele emissionen.
Rent tidsmæssigt, jamen, så startede den første dag i tegningsperioden den 7. og slutter den 20. november. Og umiddelbart efter er vi klar til at annoncere resultatet. Så det var lidt om, hvad midlerne skal bruges til, og hvordan emissionen skal gå sammen. Og så tænker jeg egentlig, at vi kan hoppe videre til nogle af de spørgsmål, vi har modtaget. Det første spørgsmål, det vil egentlig indvende til dig, Henrik. Det er et spørgsmål, der hedder, hvorfor rejser I kapital nu, og hvor langt rækker denne kapitalrejsning? Ja, jamen vi har brug for midler til at styrke den her hvad kan man sige, eksekvering af vores raffinerede strategiplan, og det omhandler primært kommercialisering. Så det er til at styrke den del, og det er også til at bygge kapacitet op til de ordre, som vi nu har i ordrebogen og er i gang med at eksekvere. Så det er kapacitetsforøgelse både på vores eksekvering, men i høj grad på markedssiden. Hvor lang tid rækker den her kapitalrejsning? Jamen, den rækker til at eksekvere derhen til, at vi får break-even. Så det er sidste gang, at Odico skal rejse kapital. Vi har så meget i pipeline og stigende omsætning, så vi kan blive, hvad skal man sige, komme til at bære vores egen drift uden yderligere tilførsel af kapital. Et andet spørgsmål, og det tænker jeg kan besvare, det er, hvordan deltager man i foretegnsemissionen? Emissionen er en foretegnsemission. Det er der nogen, der kan misforstå, som om, at det kun er eksisterende aktionær, der må deltage. Det passer ikke. Der er tre primære måder for, hvordan man kan deltage i emissionen. Den første, det er kun for eksisterende aktionærer, og det er, at man har eksisterende aktier, som man modtager tegningsretter for, og de her tegningsretter kan så udnyttes under tegningsperioden. Metode nummer to, der kan man købe tegningsretter, så de personer, som har fået tildelt dem, ikke ønsker at udnytte dem, jamen de kan sælge tegningsretterne, og køberne af dem kan både være eksisterende aktionærer, men det kan også være nye aktionærer, som ikke har Odico-aktier endnu. De her tegningsretter, de kan så købes til en pris, som er fastsat ud fra markedet, præcis ligesom aktien er, og så kan man udnytte den på samme vilkår som de eksisterende aktionærer. Den sidste, som jeg tror er den model, som de færreste er bevidst omkring, det er, at man kan tegne de nye aktier uden brug af tegningsretter. Og for at forklare det bedst muligt, jamen, så kan det forklares som en pladsbillet til et tog. Man kan købe tegningsretterne, eller ergo man kan købe en pladsbillet og være sikker på, at man kan få sine nye aktier, eller man kan hoppe ind i toget og håbe på, at der er plads nok. Og det sidste nævnte er præcis som at tegne uden tegningsretter. Man indsender en tegningsblanket, hvis det er det, som din eller den enkeltes bank efterspørger, eller også så kan man gøre det digitalt ved banker som for eksempel Avanza og Nordnet. Og her kan man tegne et vilkårligt antal ønskede aktier, og efter alle tegningsretterne er opgjort, jamen så vil man få svar omkring, om der var retter nok til, at man kan tegne sine aktier. Det sidste spørgsmål, Henrik, det er, hvordan har Odico ændret sig fra den sidste kapitalrejsning til den igangværende kapitalrejsning? Og her der tror jeg, spørgeren henviser til kapitalrejsningen i 2021. Jamen det kan jeg nok bedst beskrive ved reference til det, jeg nævnte tidligere, at der har været investeret betydeligt i teknologiudvikling, og det er kapitalintensivt at udvikle avanceret teknologi på det niveau, som Odico har gjort. Og det er en styrke, at vi har et katalog af teknologier nu, som vi kan bringe til markedet. Men den helt afgørende forskel, det er det kommercielle fokus, som er nu, at nu har vi teknologierne på plads, vi har hul på markedet, vi har vundet de første projekter, begynder at se recurring revenue, gentagende ordre, og kan øge det her markedstryk, som vi er påbegyndt for et år siden. Så det er den væsentligste forskel, det er vægtskiftet, kan man sige, fra meget teknologifokus til meget kommercielt fokus. Tak for det. Hvis det var ordene, så vil jeg afslutte med at sige tak. Og skulle du sidde og se den her video og have spørgsmål til Odico som forretning, jamen så er du mere end velkommen til at kontakte Henrik. Hans oplysninger vil være vedhæftet.
Er der spørgsmål omkring selve emissionen herunder deltagelse eller andre spørgsmål om detaljerne, jamen så er I velkommen til at kontakte Gemstone og undertegnet med informationer, som er vedhæftet. Ellers så vil jeg sige tak for denne gang, og tak til dig, Henrik. Tak selv.